Nå, så har jeg lige bestilt min første snegle. Det har jeg faktisk aldrig smagt før. Og det er ikke bare en enkelt, det er 12 styk. Et dusin. Så det er jeg spændt på. Snegle med smør og persille. Det smager ikke så meget. Man kan smage smør og persille. Og så er de lidt seje, men det smager godt. Det kan man godt prøve. Så har jeg spist 12 snegle. Sådan.